Hej og velkommen til Roland Efterskole. Vi har et rigtig godt kammeratskab her på skolen. Hvis man gerne vil det sociale, så skal man nok få sig en ven for livet. Det faglige er rigtig, rigtig godt. Man bliver puttet på et dansk hold, som passer ind, og man skal nok få sådan en stor udvikling, hvis man gerne vil det. Det har jeg selv. Vi bakker hinanden meget op i vores sportsbegivenheder. Vi har spillet fodbold, og vi løber også meget.